Tjek lige vores nye Esmeralda kjole i de her super flotte prints her. Kjolen den går fra størrelse 38 op til størrelse 50, og det er simpelthen bare en fantastisk lækker kvalitet. Jeg har sat vores Helena læderlook bukser til med smarte nyt detaljer ned ad benene og bare utrolig bløde og behagelige. De nye Esmeralda kjoler de er kommet i forskellige farver i det her virkelig smukke blomsterprint her. Og så synes jeg da, at det er cool og dejligt med en cardigan over på de kølige dage. Du kan blandt andet sætte vores Alba-strik til i sådan en grå, vamset en, som findes i mange lækre farver. Blød, behagelig til en rigtig god pris. Du kan også vælge at sætte vores Vega-cardigan til, som også findes i flere forskellige farver. Den er i sådan lidt mere fin strikudgave. Og så har den lommer i siden og en virkelig skøn længde og pasform. Den får du også til rigtig gode priser. Så nogle lækre efterårs- og vintervarer landet.